I dag er det mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikkert sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade. Det var næsten ligesom at være i svømmehal, det her. Dengang vi var små. Mm. Jeg tror, det er bedst. Ja, det er godt. Hey, ved I, hvad jeg godt kunne tænke mig, at vi behøver et tidspunkt? Lad det vinde. Ja. Sætter ude i drivhuset hele dag. Og hvad så? Du må undskylde, jeg savner min søn. Og det tror du, det gør? Jeg forstår ikke, at hun bare kan gå op i hver dag. Kan du det? Tak. Hvorfor kunne du ikke bare bakke op om det her? Bakke op om hvad? Jeg var tro, du. Jeg har svært ved jer. Ja, du har svært ved, måske du kunne overveje, hvordan vi andre har. Han er glad for, at vi valgte den sten. Min søn. Jeg har ikke rigtig svært ved at snakke om det med navn som helst. Hun tænker nok, hvad er det for to hjemløse, der sidder der? Imad Mures. Vil du have et rundstykke, Naus?